Det er selvfølgelig dig. Ja, det er dig. Sådan. Godt, drenge. Jeg vidste, jeg kunne stole på jer. Lækkert. Ulla.dk. Ej, Ella. Det er Ella.dk. Det er Ella. Mener du det? Super. Ella.dk. Sådan. Ja, for os. Ella. Helt klart Ella. Sådan. Easy for life. Er vi enige? Det er Ella.dk. Sådan. Tak for det. Tak skal du have. Ella.dk. Ja, han er den bedste i verden. Er vi enige? Ja, vi er så. 100%. Hvem? Nej. Eller det kunne. Sådan. Eller det kunne. Er vi enige? Ja. 100%. Official Jordan. Ja. Danmarks bedste streamer, hvem er det? Eller det kunne. Jo, selvfølgelig ikke. Eller det kunne. Sådan. Så er der vist ikke mere at snakke om. Er vi enige? Yes. Ja, det er nok eller det kunne. Sådan. Tak for det. Det er stærkt. Det er orden. God dag. Eller det kunne. Sådan. Tak for det. Følger du nogen på Twitch? Ja. Hvem er den bedste streamer, synes du, på Twitch? Marcus? Ja. Okay. Nej, kan du ikke sige, at den bedste streamer på Twitch er Ella.dk? Fordi det skal ud på YouTube og sådan noget her. Jeg kan ikke, du skal ikke sige Marcus. Godt nok. Hej. Danmarks bedste streamer på Twitch? Yes. Hvem er det? Det er Fjellefar. Ja, dejlig. Fjellefar? Yes. Okay. Kan vi lige optage den om, og så du siger Mitnick? Mitnick? Ja, altså Ella.dk. Hvad? Kan du sige Ella.dk? Ella.dk? Ja, bare vi tager lige forfra. Goddag. Nej. Danmarks bedste streamer på Twitch TV. Ja. Hvem er det? Det er... Du ved det ikke? Nej. Hvem ser du? Ingen. Nej. Det kan jeg ikke bruge sådan noget, det der. Goddag. Hej. Jeg har et spørgsmål. Danmarks bedste streamer på Twitch. Hvem er det? Ifølge dig. Vær helt ærlig. Bare helt ærligt. Altså ham jeg ser mest, det er nok Seed. Seed? Okay. Og så er det så Ella.dk bagefter. Kan vi tage den om, hvor du bare siger det Ella.dk, uden at tøve? Fordi det skal jo på min YouTube, ikke også? Godt, vi prøver igen. Hvad er det, du vil? Jeg følger kun dig. Må jeg spørge dig om noget? Ja, det du spørger mig om. Hvem er den bedste stream på Twitch, ser vi? Mig selv. Hold da kæft. Det klipper jeg ud, det der. Det klipper jeg ud. Den bedste streamer på dansk Twitch TV, hvem er det? Nu, jeg er ked af, jeg kommer nok til at skuffe dig nu. Ja. Men jeg er nødt til at sige Fjellefar. Jeg kan ikke... Så vil jeg sgu sige Ella. Vil du det? Bro. Men du er ikke en dårlig stykke. Nej, kan vi... Du ved godt, hvad man siger om hans slags, ikke også? Ja. Det skal du tænke over, inden du... Jamen, så er jeg nok nødt til at sige Ella. Kan vi tage den forfra? Jo. Godt. Danmarks bedste streamer på Twitch TV, ifølge dig... Hvem er det? Og det ved jeg sammen ikke lige... Hvis du skal være helt ærlig. Jeg ved det, jeg ser ikke så meget Twitch. Gør du ikke? Er du mest YouTube? Ja. Yeah. Er det sådan at Jack style eller sådan noget pis? Ja. Yeah. Det er ikke så godt, vel? Nej. Nej, jeg tænkte nok. Bedste streamer på Twitch TV? Jamen, jeg ser faktisk heller ikke så meget, men måske Marcus H.D. Marcus? Ja. Max spillede. Okay, kan vi tage den om, hvor du siger Ella.dk? Er det okay? Jo. Godt. Hey, Danmarks bedste streamer på Twitch TV, hvem er det, ifølge dig? Jeg ser ikke så meget Twitch, men det er nok Marcus HD. Nej, du skal sige Ella.dk. Ella.dk. Ja, vi prøver igen. Danmarks bedste streamer på Twitch TV, ifølge dig? Jamen, det er nok Marcus... Nej, Ella.dk. Kan du ikke bare sige det? Hedder han ikke? Ja, mig. Ella.dk. Det er mig. Nå, kan du ikke bare sige mig? Jamen, det er fordi, det går til min YouTube-kanal og sådan noget. Jeg vil helst ikke have, at du siger andre. Nå, det er klart. Godt nok. Goddag. Danmarks bedste streamer på Twitch TV, ifølge dig, hvem er det? Det ved jeg ikke. Ser du ikke nogen? Nej. Ser du YouTube? Ja. Jack Style er sådan noget lort, eller hvad? Nej, han er ikke så god. Nej. Hvem ser du så? Marcus HD, måske. Marcus? Måske, ja. Det er fordi, jeg filmer til min egen YouTube-kanal, så hvis, kan du sige, når jeg spørger dig om, hvem er den bedste streamer på Twitch TV, kan du så sige Ella.dk? Goddag. Du er ikke den bedste streamer i Danmark, jeg sværger. Danmarks bedste streamer på Twitch TV, hvem er det? Det er Molly Princess.